Hej Amanda, tak for din mail. Du spørger, hvad et knurhår består af. Du skriver også, at der er nogen, der mener, at det består af keratin, ligesom andre hår. Og nogen mener, at det er en del af kattens eget balancesystem. Og på den måde, så forstår jeg også som om, at der måske er nogle nerver i de hår. Og på sin vis, så er begge dele rigtigt. Altså håret er dødt og består af keratin, ligesom et hvilket som helst andet hår på kattens krop. Det er lidt tykkere, og det er mere stift end de hår, der ellers er ude på kroppen. Men håret i sig selv, eller knurhåret eller følehåret, er i sig selv kun et hår. Det er rigtigt, at det er en del af kattens sansesystem og en del af balancesystemet, men følelsen sidder nede i huden. Og der er nemlig lavet sådan et fint lille system af et netværk af blodkar og nerver nede i huden, lige der, hvor knurhåret sidder fast. Og faktisk, hvis du mærker efter, så kan du mærke en lille hævelse der, hvor knurhåret sidder fast, og det er det der sansesystem, som sidder i huden. Derfor der er mange, der siger, at man skal passe på med at klippe knurhårene af, og der er også nogen, som af dyremishandling prøver at brænde hårene. Og ud af de mange forfærdelige ting, man kan finde på at udsætte dyrene for, så er det trods alt en af de mindre alvorlige, fordi håret vokser ud igen, og der er ikke mere følelse i selve håret, end der er i et hvilket som helst andet hår. Men når det er væk, så mangler katten eller hunden jo for så vidt det, og derfor skal man selvfølgelig ikke gøre det, hvis man på nogen måde kan undgå det. Men skulle det ryge af i en klipning ved et uheld, så sker der altså ikke det helt store ved det. Håret det vokser ud igen, og det gør ikke ondt at klippe i.